kroner af min rige søster. Hun bruger da kun penge på min møgforkælede kusine og hendes skuespillerkarriere. Ja, ja, ja. Moster synes nu, det var en rigtig god idé med mælkepoppen. Så vi skal kun betale 30.000 tilbage inden et år. Mor, hvordan skal vi nogensinde kunne betale så mange penge tilbage? Hold nu op, Mille. Det bliver da bare alle tiders succes. Milles mælkepop. Det bliver en kæmpe succes. Du drømmer, mor. Det største, der nogensinde kommer til at ske for mig, er, hvis jeg får lov til at vaske trapperne inde på Det Kongelige Teater. Og det er efter, vi er gået på røven med din åndssvage mælkepop. Mille, din far sagde altid, at mister man drømmen, mister man sjælen. Når der er noget, du gerne vil, og ikke ved, hvad der skal til, så skal du vide, at alle svar ligger inde i dig selv. Du grubler og tænker, og ved hverken noget eller en. Men husk, hvad jeg siger, der er intet, der bliver til noget, hvis du ikke mega fedt, altså det er helt fantastisk, og ja. Jamen, vi klarede det også rigtig godt. Tak. I har jo valgt at lave musicalen Askepop. Hvorfor lige netop den musical? Det har vi gjort ud fra, at vi har lavet rigtig mange musicals ude. Vi har aldrig lavet Askepop, og jeg synes, vi havde folkene til at lave det. Vi havde nogen, der sang godt, og der er en masse glad musik i, en masse ørehænger, en dejlig musical. Jeg er bare helt almindelig fyr. En helt almindelig fyr, der engang hed Frederik, og nu hedder Johnny. Tilfældigvis Tivoli-teatrets største stjerne, som alle er vilde med. Næsten alle. Jeg er blevet en anden, og hvem jeg før var, har alle vist glemt. Intet er som det var, varmen er kold, hvad er der dog ved? Er der virkelig ingen ægte kærlighed til mig? Er der virkelig ingen kvinde, der vil elske mig?
På at gøre klar til selve stykket? Det er nok lidt over en uge. Altså, vi har haft teaterøvelser 3 timer om ugen sådan i et par uger op til. Og så har vi, haft den her musical uge i sidste uge, hvor vi har arbejdet hele dagen, hver dag, til klokken sen om aftenen, simpelthen. Okay. Hvordan har du hvad har du af forventninger til at spille foran dine forældre? Altså, det glæder jeg mig da til, at de skal se det. Hvad har du fået ud af at være med i stykket? Altså, jeg har lært helt vildt meget. Altså, det gør man bare af at blive instrueret så godt, så det er ja. Du spillede jo topper i stykket. Hvordan har det været at få den rolle? Altså, det har været en rigtig sjov rolle, specielt at gå sammen med pigerne og rigtig have det sjovt at gå og flytte lidt. Og, han er specielt en sjov fyr. Yes. Hvordan har det været at forberede til stykket? Altså, det har været rigtig hårdt. Vi har arbejdet og øvet os hele dagen, men det er simpelthen, vi har øvet alle vores replikker og alle de bevægelser, vi skal kunne klare og alt det der. Så det har været rigtig hårdt, men det har også været rigtig sjovt. Hele verden, alle begyndte at rocke, fra Tokyo til Washington, og river de vores lukke. Selv i doktormand, han sagde, nej, svært. Askepot, ja, det er rent af kvalitet. Askepot, ja, det er musik og sjælpot. Hvis du ikke tør, tag den store chance. Med i stykket? Ej, det er svært at svare på, for der har været så mange fantastiske ting, men altså, jeg vil sige, vi har også fået, altså, vores sammenhold på skolen er også bare blevet endnu bedre ved det, og ja, det har været helt fantastisk, så ja. Hvad har du fået ud af at spille topper? Altså, jeg har fundet ud af, at det kan faktisk være rigtig, rigtig sjovt at sætte sig ind i sådan en rolle, og jeg har lært, hvordan
hvor sjovt det kan være at omgås kvinder på sådan en måde. Altså det er hyggeligt. Det er sjovt. Yes. Ja. Jeg har jo førhen spillet Askepot som musical. Hvad er forskellen på de to? Jamen, det er to vidt forskellige historier, men den har alligevel lidt sideløbende det der med, at der er to onde i Askepot, eller to onde søstre, nu er det en ond moster og en ond kusine. Men ellers så er den jo sådan set fuldstændig anderledes. Musikken er anderledes, så en ganske anden musical. Og ind imellem hårdt, nogen kommer langt omkring, og andre ganske kort. For nogen går det op, helt af sig selv, andre går det ned. Chancen er din, men det kræver det hen, og kærlighed, og jeg vil give dig. Love.